I dag er det den 3. december, den internationale dag for mennesker med handicap. Over hele verden fejres dagen og er med til at skabe en samhørighed. Vi skal fejre resultater og tænke på, hvordan vi bliver endnu bedre til at skabe en inkluderende verden for alle mennesker. Der er lang vej endnu, men vi er i bevægelse, og vi rykker. Politikerne har ret i, at der er lande, hvor perspektiverne ved at have et handicap er meget mere dystre end i Danmark. Men hvis konklusionen er, at vi så bare kan læne os tilbage i Danmark, tager de politikere, der mener det, totalt fejl. De kan ikke være mere på afveje. Den 1. december lød opfordringen fra min egen moderorganisation, Muskelsvindfonden, at vi skal tage styringen af den lokale debat om frikommuneforsøg. At vi skal berige kommunalpolitikerne med idéer til frikommuneforsøg. At vi skal komme ud af den vanetænkning, at det altid handler om at finde på forringelser. Muskelsvindfonden opfordrer handicaporganisationer, handicaprådet og lokale afdelinger af danske handicaporganisationer til at gå i offensiven i stedet for altid at være i den defensive rolle. Og det er præcis, hvad 3. december handler om. At erobre dagsordenen og ikke overlade den til nedskæringspolitikerne, uanset hvor i det politiske spektrum de befinder sig. Det er altid en rar fornemmelse at være med til at vende en stemning og få fokus på konstruktive forslag. Muskelsvindfonden går selv forrest med forslag, vi kan bruge i det lokale arbejde. Og det er lokalt, vi skal styrke os selv netop med konstruktive idéer. Det styrker ikke kun andres syn på os. Det styrker også vores tro på os selv. Vi bringer os ind i den politiske kamp og viser, at vi ikke vil leve på sidelinjen. Vi er i front, hvor tingene sker, lokalt som nationalt. Grib bolden og kom med jeres forslag gennem handicaporganisationerne, handicaprådene og de lokale afdelinger af danske handicaporganisationer. Og god 3. december. Husk, vi kæmper hver dag, og vi bliver ved.